Det mest brugte buzzword i 2016, det var helt klart disruption. Og der er rigtig mange betegnelser for, hvad er disruption egentlig? Og nu vil jeg prøve at tage det, som jeg, sådan som jeg tolker det, sådan som jeg bruger det i min hverdag med de virksomheder, jeg arbejder med. Den korte forklaring er, at man egentlig skal gøre det, som man altid har gjort, men tilpasse teknologi og adfærd. Og adfærden er jo, at det skal være nemt. Hvis man kigger på nogle virksomheder, som de fleste kan relatere sig til, så er det Netflix, der udfordrer Blockbuster. Det er Airbnb, som der udfordrer samtlige hoteller. Så på den måde kan man liste en masse virksomheder, som der er gået ind og udfordret en etableret branche. Og de har jo ikke opfundet et nyt produkt. De har bare taget et allerede eksisterende produkt, og så bare brugt teknologien til at gøre det nemmere, og i mange tilfælde også billigere, men ikke nødvendigvis billigere. Så noget af det første, jeg gør, når jeg arbejder med virksomheder, det er at se på, jamen inden I begynder at skal opfinde en masse dybe tallerkener og lave alle mulige smølfestrategier og kaste ud i apps og hvad man ellers ser, at de kaster sig ud i, så starter man med at sætte sig ned og sige, jamen jeres kerneprodukt, hvordan kan vi digitalisere det, så vi gør det nemmere for jeres eksisterende kunder? Fordi det gør jo, at der er stor sandsynlighed for, at I beholder jeres kunder. Der er ikke nogen, der kommer ind udefra og tager jeres marked. I kan udvide jeres kundeportefølje til, at man kan være kunde lige meget, hvor i verden man befinder sig. Og måske så vil det også gå ind og minimere jeres omkostninger. Og så kan det godt være, at man skal ind og ryste lidt og banke lidt ved jeres organisation og sige, ah, men vi har altid gjort sådan. Men der er det bare sådan, at hvis I ikke gør det, så kan I være helt sikre på, at der er nogle andre, der kommer ind og gør det. Så hvis I skal tage én ting med herfra, så er det at sætte jer ned og sige, jamen hvordan kan vi gøre det, som vi altid har gjort, og blive skarpe til at udnytte teknologien, til at imødekomme den adfærd, som I ved, jeres brugere og potentielle kunder, eller jeres kunder og potentielle kunder har, med at det skal være convenient. Hvis I gør det, så er der langt større chance for, at I også lever på den lange bane. Og som sagt, så kan I være helt sikre på, hvis I ikke gør det, så er der helt klart nogle andre, som der gør det.